skorsten, mand. Ja. Den er totalt Du må syg. skynde os, vi skal filme, så vi kan komme op og se. Men jeg skal komme først. Nej, Bamse. Hvad sker der? Hvad fanden er det, mand? Der er en, der vælger din skorsten, Bamse. Luk røven, kylling. Ja, det er i hvert fald ikke mig. Kylling. Det Du går røven, så er du totalt færdig. Luk Jeg røven, plukker Bamse. 4 natter og bruger det som hundemad. Ja, du kommer bare. Jamen, så bliver du der, mand. Fandme op ad nakken. Fuck med Du bliver dernede, kylling, for helvede. Slap af, mand. Hvorfor helvede, mand? Jeg svæver, jeg har højdeskræk. Så kan du lære det, Bamse. Hjælp, hjælp, hjælp. Luk røven, kylling, og få mig ned herfra. Jeg giver dig en billedbog. Okay. Seriøst. Okay, så gør jeg det. Hjælp mig nu, for helvede. Du får den største. Jamen, så kom herned, eller så river jeg dig. Der er en, der prøver mig ned. Kylling! Kylling, hjælp mig. Få ham væk. Tak skal du have, kylling. Au, au. Kan du slet, Vi kylling? må så se et billede af. Luk røven. Jeg skal have et krammer, mand. Kom væk med dig. Du får ikke den billedbog alligevel. Gå væk, ellers så får du mit næb i røven.